Og vi har stillet om til OL for døvblinde. Her ser vi den unge atlet. Har haft nogle fantastiske resultater i år her ved OL. Han kommer ind på green og kan ikke rigtig finde hullet, sagde hun også i går. Men der sker der noget. Han tager ved. Hvad laver han dog? Der kommer en bold. Og der bliver forsøgt et skud eller et slag. Jeg ved ikke helt rigtigt. Der bliver pottet, gør der. Der bliver pottet. Det er helt fantastisk, han potter. Og som sagt, altså OL for døvblinde. Det er gode varer, det her. Der bliver målt og lagt varet og vægt. Det er gode varer. Og der, den er i hul. Danmark har vundet. Danmark vinder. Juhu! Sådan!